frost i dag, sammen med min homoseksuelle makker, Dennis Bo Jensen. Vi er certificeret af Søfartsstyrelsen, og det er en stor glæde for os i dag at forestå denne vielse mellem to smukke unge mennesker. Vi synes, jeg kunne få dem herude, ikke? Kom nu, Jensen. Det er mig en stor glæde at være præst til denne vielse her i dag. Det kan jeg godt forstå. Smuk lørdag aften her på Roskilde Festivalen. Se det smukke publikum. Jeg er faren. Du er faren, og du går med hende op. Ja. Det skal jeg lige have styr på som præst, jo ikke? Godt nok. Jeg ser det smukke publikum. Jeg ser det for mig. Det bliver ikke smukkere. Det bliver ikke smukkere. Der har vi brudgommen. Ja, det er bare musikanten. Lad være at spille ham. Jeg har brudgommen. Han er her. Hvis man du står på siden af ham. Her står din brød. Nicoline! Jeg er bare blevet degraderet Du er kameramanden, så du siger ikke noget. Jeg er blevet degraderet til kameramand. Men jeg er ligeglad. Jeg nægter det. Du er også rigskandt. Jeg er rosinkaster. Ja, rosiner. Skal jeg så tage rosinerne? Eller mig? Giv mig rosinerne for helvede. Giv mig rosinerne, Peter. Jeg kan ikke tage ølene og rosinerne Der samtidig. er hun jo! Kraften kaster rosiner. Lad os se første, mand. Hvad skal Dennis? Vi er kaptajner. Orkestret. Ja, spil sangen. Musikant. Kom så, din mere musikant. Spil den sang. Jeg vil bare tage lidt ro, når de Hold står op. kæft. Hallo, undskyld. Kan vi ikke få... Vent så. Simon, hallo? Vi vil godt tage lidt ro. Nu er vi klar. Spil så, musikant. Da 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 da. Første kæmpe for Roskilde. Vælg mod os. Kom her, Demret. Vi er samlet her i dag, hvor vi de to smukke unge mennesker, henholdsvis Troels Hanford og Pernille Heimdal Holm. lige præcis. Troels Hanford Paludan. Vil du tage Pernille Heimdal Holm til din hustru i både modgang og medgang? Til døden, jeg skiller ad. Og vil du elske og ære hende, så skiller jeg ad. Og vil du nyde? Pernille Heimdal Holm. Vil du tage Troels Paludan Hanford til dig stå? Og være din ægte mand i medgang og modgang. Og elske med ham. Og hvad der nu hænger for ham. Til døden, jeg skiller. Jeg laver erklæringen. Nej, Dennis, du kører mig hen. Nu. Nej, omvendt, du skal give ham den. Trill mig derhen, Dennis. Det blev noget. Det bliver for noget. Her Larsen er nede. Vi kaster rutinen på ham. Hvor blev indvendingen af, Rolle? Hvor blev indvendingen af? Eller, forresten, var der nogen, der eventuelt havde haft en indvending mod det her bryllup?
helvede, og Debbie. Prøv lige at mærke det, Debbie. Kan det lide, hvad du vil? Lover, der findes ingen ord, der hilser til. Så kan det lide, hvad du vil. Vi tog gaver hele natten, og stadig lever direkte til podcast. Giv mig ikke som et gidsel, tag mig helt rigtig højt. For elske altid skal jeg være nøgen. Den drøm, der kun forbliver en drøm, det er en løgn. Kærlig kærlighed, kan det lide, hvad du vil? Der findes ingen ord, der hilser til. Kan det lide, hvad du vil? Og lad mig falde. Jeg vil have dig alligevel. Jeg vil have en gave, ingen anden selv. Det er for let at gå fra kærlighed til had. Lad os da prøve at skille det ad. Kan der også kærlig kærlighed? Kan det lide, hvad du vil? Der findes ingen ord, der hilser til. Så kan det lide, hvad du vil. En gang til, Roskilde! Kærlig kærlighed! Jeg kan ikke fange den så god. Kan det lide, hvad du vil? Der findes ingen ord, der hilser til. Så kan det lide, hvad du vil. Kærlighed, kan det lide, hvad du vil. Hvor spiller de hen? Det er kærlighed, kan det lide, hvad der man Og bryllupsrejsen gik til en koncert med Albertslund Terrorkorps. det bedste, hvad du vil. Ingen ord, der hilser til. Se hvor lykkelige de er. Roskilde Festival!